Partnerskabet omkring frivillighedsåret er utrolig vigtigt, fordi det giver en mulighed for, at private virksomheder, kommuner og frivillige organisationer kan udvikle initiativer, skabe synlighed, kan tale om nye idéer sammen. Det vigtige det er, at det foregår i et ligeværdigt møde, hvor man kan udvikle via sin forskellighed, så kan man udvikle nye initiativer og holde sig den fælles idé for øje. Jeg går ind i partnerskabet, fordi jeg mener, at vi alle sammen har forskellige ting at bidrage med for at engagere borgerne på en god og sund måde i samfundslivet. Der er et enormt udviklingspotentiale i at etablere innovative partnerskaber. Det er i krydsfeltet mellem NGO'ernes specialviden og virksomhedens forretningskompetence er potentiale til at udvikle nogle helt nye innovative løsninger på nogle af de samfundsmæssige udfordringer, vi står i, at det der skal findes. Vi vil gerne indgå i partnerskabet, fordi vi derved får kontakter, som vi ellers ikke har. Vi plejer at sidde som embedsmænd op på rådhusene, og med det her projekt, så får vi kontakter til andre parter i samfundet, og det vil være rigtig godt, tror vi. Vi kan bruge det her partnerskab i anledning af frivillighedsåret til at fremme og udvikle nogle gode alliancer med private virksomheder og kommunerne landet over. Og det vi skal bruge de stærke alliancer til, det er til at være med til at gøre det frivillige arbejde endnu mere tydeligt, endnu mere synligt, give det en større gennemslagskraft og være med til at give det noget mere power landet over. Jeg regner med, at frivillighedsområdet kommer endnu mere i fokus, kommer på dagsordenen, at vi i fællesskab kan lave nogle arrangementer, der viser, at man værdsætter frivilligheden, at man viser, hvad der foregår i dagens Danmark, og man også får folk til at tænke over, om de også skulle gøre en indsats inden for den frivillige sektor. I Social Innovation House der arbejder vi med at etablere innovative partnerskaber. Og vi synes selvfølgelig, at det kunne være rigtig spændende at selv at være en del af et partnerskab, og lige præcis omkring frivillighed, og kunne være med til i frivillighedsåret at sætte fokus på, hvordan frivillighed kan være en del af nogle nye løsninger i fremtidens samfund. Og jeg tror, at sådan nogle som mig, teknik- og miljødirektørerne i kommunerne, vi lærer noget af det her, og vi kan give noget. Og først og fremmest så kan vi få noget engagement, og vi kan få kontaktflader, som vi ellers ikke ville have. Det jeg kan tilføre som kommunalmand og repræsentere det mere formelle offentlige system, det er jo at understøtte de folk, gør det lettere at være frivillige, altså støtte dem med de ting, som er besværlige, at finde mødelokaler, lave dagsordner, trykke ting og sager. Der er en masse praktiske ting, som vi kan bruge. Det vi kan tilføre, det er spændende projekter, spændende opgaver, noget alle i sit lokalsamfund kan være med til at gøre en forskel omkring. Man kan tage med ud og rydde op på strandene, eller man kan tælle fuglene, eller man kan indgå i arbejde for lokalsamfundets bedste på frivillig basis. Noget arbejde, der ellers ikke ville være blevet gjort. Det vi kommer med og kan tilføre partnerskabet, det er, at vi har en erfaring og nogle metoder og nogle redskaber til at kunne håndtere og kunne identificere et sådan innovativt partnerskab, og i forhold til, hvorfor nogle udfordringer man kunne tage op og finde nogle nye løsninger på. Vi kan tilføre det her partnerskab en viden og en indsigt til de private virksomheder, til kommunerne, om hvordan man kan samarbejde, hvordan man kan være med til at støtte og styrke det lokale frivillige arbejde i Danmark. Og vi vil gøre vores til igennem partnerskabet og være med til at inspirere og prøve at fastholde kommuner og private virksomheder til i endnu større grad i fremtiden, og vi vil være med til at fremme frivilligheden i Danmark.